Hej, mit navn er Dine fra Home i Herseris. Jeg står her i dag næsten lige ved siden af City Syd, ude i byen, der hedder Drastrup. Og der har jeg fået det her rigtig fine begynderhus til salg. Der er en dejlig have, huset er indflytningsklart, og der er faktisk en rigtig fin garage her også til huset. Så kunne det være noget for dig, så skal du ringe ned til mig i dag i Home i Herseris og bestille en fremvisning.